Hvad så, Lund? Kan vi ikke sprede lidt god juleenergi over Danmark? Jo, det synes jeg er en fantastisk idé. Så skal vi fejre 18. jul. Lad os gøre det. Jo, juletid, gaveræs 100 folk i center mangler energi, og det er varmt. Der skal købes ind med det samme, så jeg snupper mig lige en boost. Lige bestilt ind på at nu, kun fokuseret på de rette tilbud. Jeg skal nå at købe alt, inden jeg skal ud. At nu skubber dig i gang til juleræs med bjælleklang. Så kryb du bare ud af skjul, og lad os fejre jul. Jeg vil med dig. Så er vi klar til at sprede noget god energi over Danmark. Her omkring er der masser af larm. Jeg supplerer med energibar. Flere varianter, hvad skal jeg vælge? Det bliver den med salt karamel. Fordi julegaveræs, det klarer sig ikke selv, når man gerne vil igennem sin ønskeseddel. Så jeg har min energigummis med, og så elektrolyt, for jeg er afsted. Yeah. At nu skubber dig i gang til juleræs med bjælleklang. Så kryb du bare ud af skjul, og lad os fejre jul. Så er vi klar til at sprede noget god energi. God energi. God energi. God energi. Så er vi klar til at sprede noget god energi. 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 At nu skubber dig i gang til juleræs med bjælleklang. Jeg vil med dig. Kryb du bare ud af skjul, lad os fejre jul. Kom så. Jeg vil med dig. Så er vi klar til at sprede noget god energi. Fra alle os til alle jer. Rigtig glædelig jul.